Vi er taget til det bakkebløde Himmerland, og lige her midt i Himmerland, der ligger landsbyen Suldrup. Og bagved mig, der er Suldrup Kirke, der stammer helt tilbage fra 1100-tallet. År ud og år ind, i godt og vel 1000 år, der er folk kommet i kirken for at høre, hvad præsten har at sige. Vi har samme formål i dag, og jeg skal høre den lokale præst, Lene Højland Laursen, om, hvad hun vil prædike om på søndag. For det her, det er præstens værksted. Velkommen til. Lene, tak fordi vi må komme og besøge dig her i din flotte kirke, Suldrup Kirke. Selv tak. Og vi skal måske lige starte med at slå fast, du er også sognepræst et andet sted. Ja, det er jeg sognepræst i Suldrup og i Sønderup Kirke. Så er det slået fast, så er der ikke nogen, der er glemt. Nej, nej. Og vi skal jo de kommende søndage snakke om din prædiken til den kommende søndag. Ja, og vi kan jo lige så godt lægge hårdt ud, og så vil jeg spørge dig, hvad er det for en tekst, vi møder nu her på søndag? Jamen, den tekst, vi møder på søndag, det er fortællingen om Zebedæus-sønnerne. Vi møder Jesus og hans disciple og de to Zebedæus-sønner, og ikke mindst deres mor, som kommer hen til Jesus og falder ned for ham, foran ham og vil spørge ham om noget. Hun spørger, om hendes sønner kan få plads i Jesu rige, altså i himmerige, spørger, om de kan få plads ved hans højre og venstre hånd. Og Jesus svarer, at hun ikke ved, hvad hun beder om. Vi hører i teksten også, at de andre disciple, de bliver vrede over det, og Jesus fortæller dem, at den iblandt dem, der vil være størst, skal være som en tjener. Ligesom Jesus selv er kommet, ikke for at lade sig tjene, men for at tjene. Og hvad vil du tage udgangspunkt i din prædiken med sådan en tekst? Det er jo som rigtig mange tekster i Bibelen, en tekst, som har rigtig mange temaer i sig. Men jeg tror, at det, jeg vil slå ned på først og fremmest, det er, at vi mennesker ikke ved, hvor lykken ligger gemt. Så det vil være en prædiken om lykke, sådan set? Ja, det vil det. Vi har jo hende her moren, der kommer på vegne af sine to sønner og beder om en plads i himmerige for dem. Hun siger, at spørger, om de må få pladsen ved Jesu højre og venstre hånd. Det minder jo på rigtig mange måder om den plads, som de to røvere fik, dengang Jesus han blev korsfæstet. Vi kan måske se det på altertavlen heromme bagved. Og, så det vil altså sige, at hun ønsker egentlig noget for sin børn, som egentlig faktisk ikke er så godt igen. Ja, det er det. Hun ved slet ikke, hvad hun beder om, og det siger Jesus jo også til hende, at hun ikke gør. Så du siger, at pladsen ved højre og venstre side, det er simpelthen et det kors var, på højre og venstre side ja, af Jesus, det hvor de det. Altså det hænger er, op i henrettet. Ja, det er døden. Det er røvernes plads. Så vi ved ikke altid, hvad vi beder om, når vi beder om lykken? Nej, det gør vi ikke, og vi ved ikke altid, hvor lykken den er gemt. Kan du prøve at give nogle nutidige eksempler på det her med, at vi ikke ved, hvad det er, at lykken den bringer? Ja, jeg tænker, hvis vi sådan ser på vores eget liv, så, og de lykkelige øjeblikke, der ligesom er i det, så tror jeg, at de fleste af os vil komme i tanke om øjeblikke, der har med andre mennesker at gøre. Jeg tror egentlig ikke, vi har så mange lykkelige øjeblikke, hvor vi sådan bare er os selv. Så jeg tror meget, at lykken hænger sammen med at være sammen med andre og have noget sammen med andre. Så også i forlængelse af det her, Jesus siger, at vi skal tjene mere, end vi skal prøve at komme først eller blive størst. Så dermed også sagt, at altså, lykken er at vinde i lotto. Hvad vil du sige til sådan en kommentar? Det er måske en ret kort lykke. Jeg tror på den lange bane, der ligger lykken gemt et helt andet sted. Og hvis jeg så siger sådan et ord som karriere til dig, hvad vil du så sige til det? Ja, men så vil jeg sige, at jeg tror, vi tænker nok lykke på mange planer. Jeg tror, vi som moderne mennesker og moderne familie har mange ting, vi rigtig gerne vil have til at gå op. Og en af dem er, at vi gerne vil pleje vores karriere også. Vi vil også gerne have god tid med vores børn, og vi vil også gerne, som Zebedæus-sønnernes mor, have, at det går vores børn rigtig godt, og måske skubbe dem frem i første række. Men er det sådan, at der er en forskel ligefrem på mænd og kvinder, sådan man tænker, når nu vi tænker lykke, altså
Hvis jeg skulle være lidt grov, mændene, det er noget med karrieren, og kvinderne, det er noget med børnene, og måske ambitioner på børnenes vegne. Ja, nej, det tror jeg ikke nødvendigvis. Jeg tror, det er en god sammenblanding af det hele. Ligesom jeg tror, at det lige så nemt kunne have været en far, der prøvede at skubbe sine børn forrest i rækken hen til Jesus for at bede om noget. Det tror jeg er fælles, om man er mor eller far. Og hvad siger det så til de moderne forældre, at det Zebedæus-sønnernes mor, hun så spørger om, det er jo faktisk noget, der kunne slå hendes børn ihjel. Ja. Jeg tror, det minder os om, at der er noget, vi skal overlade til Gud. Jeg tror, at vi alle sammen har plads hos ham i himmeriget. Det får vi at vide, når vi bliver døbt. Men hvad for en plads vi har, det må vi lade vor Herre afgøre. Det kan vi ikke selv. Men det er så den religiøse del af det, kan man sige. Ja. Hvis vi prøver at lade den ligge lidt, og så bare koncentrere os om forældrene, det her med, at i gamle dage, der var det i hvert fald sådan, og det er der, da jeg voksede op, at man skulle gerne blive noget mere end sine forældre. Mm. Hvis ens far var håndværker, ja, så kunne det være, at man skulle blive håndværkermester eller direktør eller et eller andet. Det skulle gå for børnene bedre. Ja. Men det kan ende med at slå dem ihjel, eller hvad, hvis man hører bibelteksten i dag? Jeg tror, på mange måder har vi det samme ønske for vores børn i dag, at vi vil gerne, at det går dem godt, og også gerne bedre, end det er gået os selv. Jeg tror, vi har jo rigtig mange af os bedre kår, end vi selv kommer fra, sådan rent økonomisk. Og det tror jeg også, vi på et eller andet måde putter over i vores børn, at de har måske bedre rammer, og de har i hvert fald en meget stor og åben verden, de kan forholde sig til. Man kan sige, at der var måske noget trygt i, at man kunne blive tømrer, ligesom ens egen far var tømrer, og man vidste, hvad man skulle. I hvert fald, hvis det var noget, der så interesserede en. Faren kunne jo være, at man blev noget, man egentlig slet ikke havde lyst til. Men der er jo rigtig, rigtig mange muligheder i dag, og det er måske både en velsignelse, men også nogle gange en forbandelse, at vi måske skal præstere mere end godt er. Nu er det så heller ikke nogen hemmelighed, at en præst har konfirmander, og der møder du, kan man sige, dem, der sådan skal til at i gang med livet. Ja. Hvad er det for nogle tanker, sådan nogle konfirmander, altså 13-årige børn, de gør sig omkring lykken og livet? Hvad er deres mål i livet? Jeg synes egentlig, at de gør sig rigtig mange tanker, både om lykken og om livet som sådan. Jeg synes, de har rigtig mange gode og kvalificerede bud på, hvad lykken ligger i. Og jeg tror, at rigtig mange af dem også, når de lige er kommet sig over, at lykken måske vil være at få en ny bærbar eller en ny iPad, så tror jeg, at rigtig mange af dem vil sige, at lykken også ligger i noget af det nære. At lykken ligger i at have gode venner, der støtter op om en, og lykken ligger i at have et okay forhold til sine forældre og have et godt og trygt sted at vende hen. Når vi mødes til præst i konfirmandlokalet, tror jeg egentlig også, at mange af dem vil sige, at lykken også ligger i at have et sted at være hos Gud, altså have et sted at være, hvor man ikke behøver at præstere eller være størst eller være bedst til det hele, men hvor man også bare må være som den, man er. Fornemmer du, at forældrene har mange ambitioner på konfirmandernes vegne? Ja, det gør jeg, men selvfølgelig på en positiv måde. Og det synes jeg også, vi ser i bibelteksten, at Zebedæus-sønnernes mor, hun kommer jo ikke hen til Jesus for at genere. Hun gør det jo i al sin godhed, så vil hun bare gerne, at det går hendes børn det allerbedst. Hun er som sådan en moderne curlingmor, der fejrer foran børnene for, at deres vej skal blive fin og glat og jævn. Så hun gør det jo, fordi hun vil dem det allerbedste, og det gør vi forældre jo også i dag. Også selvom det nogle gange er en bjørnetjeneste for vores børn. Men du nævnte så også, at konfirmanderne egentlig godt kunne bruge et sted, hvor der ikke var alle de forventninger at henvende sig til. Ja. Så jeg tror, at de ligesom os alle har brug for det frirum. Det tror jeg er ret vigtigt. Men føler de selv, altså konfirmanderne, det som et pres, at forældrene siger, nu skal du det ene og det andet, hvad vil du efter skolen, og så videre, så videre? Ja, det er min fornemmelse, at det er det for nogle af dem i hvert fald. At de bliver spurgt mange steder fra, hvad vil du så, når du er færdig med skolen, og det er måske svært sådan lige helt at forholde sig til, når man alligevel ikke er ældre. Og der er der jo mange både krav og ønsker til vores unge mennesker i dag om, at de skal være hurtige med den beslutning. Nu er det jo sikkert også en generation, der ser en del tv eller på computeren, eller hvad de nu gør. Hvordan spiller det ind sådan i deres opfattelse af, hvad et godt liv er? Jeg tror, det kan spille ind positivt på den måde, at de ser, at der er rigtig mange muligheder. Man kan sige, at grunden til, når vi talte om, at man blev tømrer, fordi ens far var tømrer, så var det måske også, fordi man ikke kendte så mange
muligheder, og ens verden måske var en lille smule mindre, end den er i dag, hvor vi ligesom kan orientere os om, hvad der sker overalt i verden, næsten i samme sekund, som det sker. Jeg tror også, det kan være en ulempe for ikke bare de unge mennesker, men også alle sammen, at spejle os alt for meget i det, der foregår i tv, fordi det jo ikke er virkeligheden nødvendigvis. Så det måske også sætter en barre, der er lidt for høj i forhold til, hvad vi mennesker egentlig både kan og skal. Og hvad kan kirken så sige ind i den her virkelighed, hvor man måske også ligefrem drømmer om at blive kendt? Det kan jo godt være, at nogle af dem gør det også og tror, at det er lykken. Ja. Hvad kan kirken så byde ind med? Jamen, kirken kan i hvert fald fortælle, at alle er kendt af Gud, uanset hvor kendt man så ellers er uden for kirkedøren. Og så tror jeg, at kirken kan, og troen kan minde en om, at vi alle sammen har plads hos Gud. Og at vi har det her frirum, hvor vi egentlig er accepteret som dem, vi er. Og er det altså udover, at de så selvfølgelig ønsker det her frirum, finder de det så også, altså konfirmanderne, det er jo en tidlig alder, eller menigheden i Sønderup og Sultrup, finder de så den her ro i kirken, eller hvordan? Det er min fornemmelse, at de gør det i hvert fald i glimt, og sådan har vi andre det vel også, at nogle gange så går det hele op, og andre gange så er det mere kaotisk. Så det tror jeg, det er ens for dem, som det er for os alle sammen. Så hvis du skulle sige lykken, hvis man kommer ind i kirken, hvad er den så? Jeg tror, at lykken er mange ting, men inde i kirken er den blandt andet, at vi er gode nok som dem, vi er. At vi er accepteret af Gud, og at vi har plads. Når man hører den her beretning om Zebedæus-sønnerne og moren osv., så får man at vide, at det går man alligevel ikke godt. Kan man ikke være med at tænke, at det er lidt jantelov i det her? Nej, det er der ikke, for det går dem jo sådan set alligevel godt. Altså, Jesus sender jo ikke Zebedæus-sønnerne væk. De bliver ikke irettesat sådan set. De bliver inkluderet i det hele. Og det tror jeg egentlig også er en vigtig pointe, at fordi de beder om noget, de ikke kan bunde i, så får de stadig lov til at være en del af det hele. Men de skal så stadigvæk hænge med at dø på hver side af ham der, hvis man nu skulle blive lidt i dit billede, til du startede med at sige, det er korsfæstelsen, de egentlig får til højre og venstre. Ja, de skal i hvert fald dø på et tidspunkt. Det kommer ingen af os nok udenom. Så det er det, der bliver sagt i teksten, at vi skal dø alle sammen? Nej, ikke kun, men det bliver vi da også mindet om. Når de spørger om at drikke det, eller Jesus siger til dem, kan I drikke det bæger, som jeg skal drikke, der hører jeg bægeret som døden. Og han siger, ja, det kan I vel, men pladsen kan I ikke bede om. Men alle er velkomne? Ja. Også til den plads, der hedder korsfæstelse og død, eller hvad? Nej, den er forbeholdt en, ja. Og det hører vi jo også i teksten, at der både er noget mennesker, vi ikke kan, men også noget, Jesus ikke kan, at han fordeler ikke pladsen, han henviser sådan set til Gud, at det er... Linn Holland Laursen, det har været utroligt spændende at høre dine tanker omkring lykke. Og jeg kan sige til jer, der sidder derhjemme, at vi er tilbage i næste uge her fra Sultrup Kirke med flere tanker fra den lokale sognepræst. Og så vil jeg bede dig om til sidst her lige at læse en enkelt sætning fra den kommende søndags tekst. Ja, så vil jeg læse det sidste fra stykket, som lyder sådan her. Menneskesønnen er ikke kommet for at lade sig tjene, men for selv at tjene og give sit liv som løsesum for mange.